Bueno, justamente, ¿no? La misma imagen, nos quedamos en esta noticia porque hoy temprano habló el ministro de Justicia de Dinamarca, otra vez, como les comentaba en la nota, Dinamarca con aeropuertos, tanto civiles como militares, o digamos de doble función, tuvieron que cerrar por la entrada en escena de drones. No está claro, pero miran para Rusia. Der har i går aftes og i nat været rapportering om droner over lufthavnene i Aalborg, Esbjerg og Sønderborg samt flyvestation Skrydstrup. Lufthavnen i Aalborg har været lukket i flere timer med betydelig forstyrrelse af lufttrafikken til følge. Jeg vil gerne gøre det helt klart. Målet med den her slags hybride angreb, det er at skabe frygt. Det er at skabe, og det er at gøre os bange. Og uden at konkludere på aften og nattens episoder i Danmark, så kan vi konstatere, at sabotage, cyberangreb og andre former for hybride angreb er blevet en alt for tilbagevendende del af den europæiske virkelighed. Formålet er at stresse, teste grænser og skabe frygt og usikkerhed hos befolkningen og beslutningstagere. Og vi må også konstatere, at truslen fra hybride angreb, det er altså noget, der er kommet for at blive, og den udvikler sig hastigt. Derfor så kommer vi også til at anskaffe nye kapaciteter til detektering, og vi kommer til at styrke samarbejdet med forskningsmiljøer og virksomheder med henblik på tværs af myndighederne, at anskaffe styrkede kapaciteter til at kunne neutralisere droner. Det man vurderer de risici